Det er jo altid svært at starte på et nyt job, og man sidder til den der jobsamtale og tænker, hvordan skal det gå, man kan blive en lille smule nervøs. Thomas, han gjorde det så på den helt hårde måde. Han stillede sig op for 40.000 mennesker i parken og cirka 2 millioner danske seere og skulle have sin eksamen der. Du bestod, du fik jobbet, og tillykke med det, Thomas. Du har fået en pladekontrakt. Du vandt som sagt X-Factor. Ja. Hvordan har du det lige nu? Det er jo ved at være 14 dages tid. Lige nu? Jamen, jeg er jo glad. Altså, jeg er jo, altså, det her X-Factor har selvfølgelig været en kæmpe udfordring og en stor rejse, som jeg er glad for, at jeg er nået til der, hvor jeg er. Og så er jeg også glad for, at jeg er kommet til det sted. Min drøm har jo hele tiden faktisk været at lave en plade. Det der med at stå foran 40.000 i parken, det har sådan været lidt sådan... Ikke, altså, det har ikke været min drøm, fordi jeg aldrig nogensinde troede, at jeg nogensinde skulle gøre det. Så det er sådan lidt... Men hvordan var det? Jamen, det var helt vildt. Altså, det var helt sindssygt. Altså, den kraft, at den energi, der sådan er i folk, det kan man simpelthen mærke på kroppen. Så det var sådan lidt, det var godt, vi fik lov til at gå ud først og så sådan synge en sang først med Alphabeat, sådan en fælles sang, hvor vi lige kom ud og synge. Det var meget godt, for jeg har steadied the ship. Du gjorde det altså godt. Okay. Jeg stemte faktisk på det. Spørger du være, Thomas, om du i virkeligheden er rustet til en ny karriere, fra at gå fra at være lærer i indskolingen ude på Hellerup Skole, til så at være den store rockstjerne. Derfor har vi sat en lille eksamensbord op her, og hvis du kommer med herop, så har vi jo, Thomas, og du skal tage plads herovre ved siden af de herrer, som måske... Tak. I hedder Red Varsava. Ja. I skal lige starte med at præsentere jer selv, så Thomas også ved, hvem I er. Heavy Henning. Heavy Henning. Morten Møllebanker. Sådan der. I har været på de danske rockscener de sidste 25 år. I har været backstage, I har været i turbussen, I har alt det der. Thomas, du skal komme herned, og så skal du stå for enden. Det skal eleven. Og så går jeg også til eksamen. Du er til eksamen, fordi vi skal have testet. Og de er sensorer nemlig. Så vi skal have testet, om du faktisk er klar til at kunne de her ting, som en rigtig rockmusiker skal kunne. Hvad skal der være backstage, hvis man spørger dig på et spillested, når du sidder ude i omklædningsrummet, og du har tre muligheder. Hvad skal der være? Skal der være Jack Daniels, skal der være sort kaffe eller en Kokio? Kan man ikke få alle tre? Nej, man må kun vælge én til. Der er kun ét rigtigt svar. Nu er jeg jo skolelærer, så er det nok kaffe. Men jeg kan også godt lide whisky. Jeg må nok vælge kaffen. Kaffen? Jeg er skolelærer, tror jeg. Vi sætter ordet. Det var svært. Jeg synes, vi hælder lidt til den her. Ja, det er ikke bestået. Det må I lige forklare, sensorer. Hvad drikker I ude i backstage-rum? Vi drikker jo Kokio, ikke? Selvfølgelig. Det er også rock'n'roll. Ej, det må være ham her. Ja. Er det ikke sådan lidt en kliché, det der med, at man skal drikke whisky og bade i damer og Kokio og... Prøv lige at vinde i baljen der. Ja. Vi er, vores foretrukne hoftmærke, det er... Det er den der. Det er underværket. For de sande venner. Vi kan lige dreje den der. Det er simpelthen logoet fra jer, eller motivet fra jer. Underværket, kan du godt hoppe på den? Nej. Nej. Jeg har drukket en del. Ja. Man får bare så dårlig ånde. Ja, det er lidt. Ja. Det gør ikke. Thomas, opgave nummer to. Man kan ikke være en ordentlig rockstjerne, uden at kunne skrive en ordentlig autograf. Så derfor vil vi gerne bede dig om så at lave en autograf her. Der er jo nogle elever i min anden klasse, der skriver pænere end mig. Ja. Ja. Har du egentlig givet mange til dine elever? Ja, det har jeg faktisk. Kan dine elever godt læse din skrift på tavlen, når du skal sådan? Ja. Og så får jeg lige en tegning med her. Sådan. Den sender vi over, og hvis du så gider at gøre det en gang til her oppe på kameraet, så vi lige kan få seerne med også, så skriver du den lige op på der. Måske du lige kunne skrive den spejlvendt. Hvad siger sensorerne umiddelbart til Thomas' autograf? Umiddelbart, så er det jo meget fornemt, at han laver sådan en lille selvportræt der. Jeg ved ikke, om han har været mormon i et tidligere liv. den er meget, er det lige den er meget pæn. Den er meget pæn. Der er ikke nogen huller i papiret, for eksempel. Nej. Hvordan er sådan en, man kunne godt lige afslutte med sådan en... Skal jeg skrive det med kniv? Ja! Kan du ikke lige lave en, og så kan vi se sådan rigtig... Ja, så lav lige en rigtig rockstjerne-autograf, så de skal se ud. Men er det ikke også noget med sådan et heavy band, skriver det vel på kroppen af fansene eller sådan noget? Ikke officielt. Det tager vi lige her. Altså, nu skal man tage Thomas fra her, ikke? Og så kigge på den der. Hvad siger du til den, Thomas? Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Jeg vil sige, man siger sig bestået. Jeg synes også, Thomas er bestået. Sådan der. Altså, en bestået, en ikke bestået, en til videre. Så kommer vi til opgave nummer tre. Opgave nummer tre handler om fans, for eksempel. Hvis der nu kommer en hoben af skrigende fans pludselig ind, hvad vil du så gøre? Så for eksempel der.
det godt, ja. Jeg kender dem jo faktisk godt. Det var, der var fire ægte Thomas-fans, og de er gode nok. Den er helt rigtig. Hvad vil du gøre? Vil du tage solbriller på og snige dig hurtigt ud og anonymt væk? Går du over til dem, skriver en autograf på deres krop, uanset hvor de vil have den? Eller C, bliver du hissig og truer fansene samt de fremmødte paparazzier? Jeg skriver en autograf. Hvorhenne? Det ved jeg så ikke. Det kan godt være, at kæresten bliver sur. Jamen, altså på maven? På maven, eller på armen, eller i hovedet, eller sådan noget. Det har vi lige, kan vi lige få en af jer hen, så kan vi lige få... Hvordan? Så kan du lige starte der. Vi kan godt lige lave en enkel her. Hvor vil du gerne have en autograf? Kan få en her? Ja, det kan vi få. Se nu sensorerne, hvad er jeres mest skræmmende fanoplevelse? Hvad er det, indgangslideren? Indgangslideren i Aarhus, ja. Hvad var det? Jamen, det var sådan to fyre, der stillede sig op på scenen og... mens vi spillede. Ja, mens vi er på scenen og står med hver deres indgangslighter og brænder deres kønshår af. Ej. Det er så noget, du vil komme ud fra. Er Thomas bestået? Er han bestået? Er det klart bestået? Man skal være gode ved fansene. Det er ligesom mottoet på den her. Så det, vi kan altså konkludere nu overordnet set. Thomas er klar til at begå sig som rockstjerne. Ja. Han er lidt pæn i forhold til ham, ikke? Han er en flot fyr. Han er en flot fyr. Han er lidt af mig. En fjerdslægning. Er der et godt trick, I vil sige til ham efter jeres 25 år på landevejen? Hvad skal Thomas så holde øje med? Hvad skal han gøre derude nu? Husk at drikke vand. Ja. Husk at drikke vand. Men hvis det bliver en lang tur, så skal du huske at putte isterninger i din whisky, så du ikke dehydrerer. Det er et godt råd. Ja, og er du klar? Altså, kan du bruge nogle af de her råd? Helt klart. Det kan jeg sagtens. Det er jo nogle erfarne herrer. Det må man sige. Jamen, jeg føler mig også klar. Jeg glæder mig sindssygt meget til at komme ud og, ja, og spille for folk. Det bliver fedt. Og komme i gang med mit eget også. Det glæder mig rigtig meget til. Det har jeg arbejdet for i mange år. Og det glæder mig også til at høre. Men først skal vi jo, lige om lidt, så skal vi jo høre din single, My Dream, som jo du også optrådte med i Parken. Ja, tak. Og også tak til Red Warszawa. Ja,